Det her det er den endelige systemtest af mobilboksen til projekt 2. Og vi prøver at lægge et tag i, eller et mobil i, hvor der er tilladt, at den må låse for kassen. Og vi ser så, at LD'en den starter med at lyse, så der er tilladt at starte bilen. Så prøver vi at starte og køre. Og kassen den låser. Og vi kan se, at så længe vi kører, så er kassen låst. Og vi holder så stille lige om lidt. Nu holder vi stille. Så låser kassen op. I den her video der demonstrerer vi den trådløse sender og modtager og mobiltelefonerne her, de forskellige mobiltelefoner. Og vi ser, at når vi lægger den trådløse sender på, så starter LD'en med at lyse her. Så der bliver overført noget energi igennem kassen her uden ledninger, kan vi se. Og vi har 4 forskellige telefoner. Vi har så Alex's her, og der kan vi se, at Alex han er ikke tilladt at køre. Så derfor så lyser LD'en ikke, og der er ikke tilladt, at vi kan starte bilen. Vi fjerner Alex igen, og lægger Søren på. Og der kan vi se, at jeg har lov til at køre. Og så lukker vi for kassen. Og så snart der kommer lidt bevægelse her, så låser kassen. Og kassen den bliver så ved med at være låst. Den mærker så ikke længere bevægelse. Og så hvis vi lige prøver ikke at banke i bordet, så låser kassen igen.